træder ind på livets scene som helt spæd. Gennem vores forældres og omsorgspersoners scenekunst dannes vi til at kunne være alt, fra hovedroller til statister. Og som til enhver anden Hollywoodfilm hører sig selvfølgelig priser, fine statuetter, anmeldelser, men en problematik i nutidens perfekthedskultur er, at dagligdage er blevet konstante anmeldelser. Og i modsætning til Hollywoodfilmenes elitære produktioner, anmeldes vores livsoptrædener ikke af de få og kyndige. Anmelderretten er nu rundhåndet delt ud til alle igennem en konkurrencekulturel virkelighed, der påstår, at direkthed, ærlighed og feedback er elixir for menneskets konstante behov for udvikling. Men kære medmenneske, hvis du føler dig berettiget til at anmelde et andet menneskes optræden på livets scene, så gør det medmenneskeligt, omsorgsfuldt og kærligt, men vigtigst af alt, gør det med deres sind på sindet.